Hacen Sam o Benjamin Javier. I videoen i onsdags snakkede vi jo om, at jeg havde idrætsuge på min skole hende den her uge. Og jeg spurgte jer, om det var noget, I gerne ville høre om. Og der var nogen, der skrev, at jeg gerne ville snakke om det. Så her kommer videoen, hvor jeg kommer til at snakke og sådan gå hende det hele igennem, hvad vi har lavet. Dog ikke sådan i detaljer, fordi det er så på videoen nok for jang, men bare sådan fortæller kort om, hvad de fortællende ting gik ud på, og hvad vi gav og så videre. Men jeg skal bare komme i gang. Vi starter ved mandag, og mandag morgen spiste vi morgenmad samlet. Vi var to kasser, der går godt sammen. Min kasse og så en anden kasse. Vi går det samlet. Det var meget hyggeligt. Men om morgenen, så spiste vi morgenmad. Den dag, der fik vi havregrød. Det var faktisk ret lækkert. Jeg tror ikke, jeg havde smagt havregrød før. Der burde jeg nok lidt overrasket, men har jeg faktisk ikke. Og så derefter, så skulle vi på sådan en slags spinnet jagt, som de nok tror, de kan det, som gik ud på, at man fik et papir, hvor der var en masse ting, man skulle tage bindeder med, eller bindeder af, så skulle man selv være med på bindet, og man skulle gøre noget sjovt også. Og så brugte vi den op i små grupper, og så skulle vi gå rundt på hendes grunde og finde de ting og tage bindeder af det. Mig så man også lidt sådan akavet og nervepigerne, at man skulle se fundet ud. Så altså, jeg var sammen med to andre piger, og vi var meget enige om, at vi ikke gad det der funderi. Det vi skulle bare overstå, så vi tog bare bindet meget hurtigt. Men det var fint nok. Så derefter, så stod vi så binderne, og så vandt personalen, hvem der havde vundet, fordi at de sagde, at vi fandt jo det skørste og bedste og kreativeste binder, så vandt man noget fra kantinen. Og der vandt mit hånd så ikke, men det havde jeg også helt forventet, fordi som sagt, vi havde ikke gået så meget ud af binderne. Så derefter, så havde vi selvfølgelig en pause der. Så skulle vi ned og spinde bowling. Så vi skulle faktisk ned, helt ned til City Bowling. Vi tog ned til City Bowling, hvor vi skulle spinde bowling. Så vi kørte i busser derned samlet. Og så skulle vi spinde bowling dernede. Så brød vi det om i hold. Når vi kom sammen med andre pigerne fra hende kassen. Vi ikke så mange piger. Faktisk i begge kasser, så vi kunne faktisk godt være andre piger på et hånd. Hvor drengene var. Det er op på i to drenge. Ja, to hold. Men det var også meget hyggeligt. Der vandt jeg faktisk også kamp, selvom det var meget tæt med mig og de andre piger. Men jeg er faktisk været på sådan okay, god til bowling igen. Også uden bander og det. Så det var meget hyggeligt. Jeg elsker at bowle, især med venner og sådan noget. Og så, da vi var færdige med at bowle, så tog vi tilbage på skolen og spiste frokost. Og efter frokost havde vi bare en pause, indtil vi havde fri. Og så tirsdag, der var vi også mest på skolen. Og der skulle vi sådan forskellige ting. Jeg havde været multibane, altså ude nede en forhindringsbane nede ved universitetet, og så kunne man også finde skydning. Det havde jeg så ikke vandt. Jeg er lidt ærgerlig over, at jeg ikke havde vandt skydning, fordi de andre sagde, det var faktisk for sjovt. Det var jeg jo dernede på den der bane der. Det er godt, hvad jeg havde ømme ben resten af ugen, så måske var jeg lidt dårlig vandt af mig, men jeg havde givet ting mig grundigt nok om. Men vi har lige en kort pause igen. Okay, også da vi kom, så var det selvfølgelig også morgenmad igen. Det sprang jeg i over, undskyld. Og hvor vi faktisk så fik havregrød, der var bagt som en slags kage. Det var faktisk også okay. Så derfor havde vi for en pause. Kort pause. Og så os, der skulle på multibanen, tog jetbanen over til multibanen. Og dem, der skulle til skydning, de gik så derhen, for det var lige ved siden af skolen. Men ja, så gik vi ned, så kom vi ned på banen. Så først så tog vi bare nogle bane, nogle par gange, hvor vi løb og sådan noget. Vi blev meget hurtigt trætte. Så bagefter, så gik vi så bare rundt på banen og sådan noget. Snakkede hjem. Så bagefter blev vi så enige om, at det var måske lidt for kedeligt at gøre det samme og det samme og det samme, fordi der var ikke så meget andet at jo, end at gå den bane, og vi var inde sammen ved at være trætte. Så personalen eller hjerne blev så enige om at finde en rute eller en sti, vi kunne gå på, så vi kunne finde en sti at gå på. Og vi endte med sådan at gå 3-4 km, og vi så gik ned, fandt et sted at spise frokost, og derefter tog vi så jetbanen tilbage på skolen, og så da vi kom tilbage på skolen, så blev vi bare igen, og det var pause, indtil vi havde fri. Og så onsdag, det var så en tur dag, der skulle vi ned til byens ø, og der kom jeg i skolen, som normalt. Og så kørte vi i taxa, eller bus hedder det, samlet derned. Og på byens ø, så var der også forskellige hold, man kunne vælge sig på. Først, man kunne, det var så Beats Runny, som jeg så var med på, eller Betang, tror det hed. Og jeg vandt Beats Runny. Jeg ved ikke, om jeg siger det forkert. Det var faktisk okay. Jeg var ikke så god til at starte, men så hjerte jeg sådan, hvordan man savedanser på bånd nordmålen, eller ikke målt over nettet, hedder det. Så det var faktisk meget sjovt. Så det spændte vi sådan, ja, en time cirka. Så derefter, så skulle man så over til næste sted, man skulle hen. Hvad var det? Enten fodbold, eller sådan noget, der hedder
spændebånd, hvor man havde vindko på, og så var der en bånd, og så må man kun gribe bånden med sin mave ind og ryg. Det synes jeg var helt akavet. Så jeg vandt fodbold, så jeg er igen til fodbold. Men det var meget sjovt at spille fodbold i vand, så jeg følte, at jeg overhovedet ikke gjorde noget på hånden. Bare gik frem og tilbage og løb frem og tilbage. Men fint, det var sjovt nok. Det er jo ikke så meget det med at være god til det. Det er mere med at hygge sig. Og det gjorde de også. Og så derefter, så var der så pynser og brød, hvor de havde grinet dem. Det var meget lækkert. Der var egentlig så med at spise to brød og to pynser, fordi det var der nok til. Derefter, så skete der ikke så meget andet, end nogen fik jo til at tage ned til havnebadet og bade, dem der havde Just. Og dem, der sådan selv kunne komme hjem derfra, tog hjem. Og jeg skulle så med bussen tilbage på skolen igen. Og så da vi kom tilbage på skolen, så sad vi væk og havde pause, indtil vi skulle hjem. Og så torsdag var vi også på tur, der skulle vi til Stigø. Der havde jeg så dog aftalt med min mor, at hun kørte mig til Stigø, fordi det tænkte jeg kunne være lidt mere hyggeligt. Og så kunne jeg også sove lidt mere hjemme. Og en af mine andre venner fra klassen, han cyklede også derned, fordi han bor næsten ved siden af. Så vi kom så ned der næsten samtidig, så vi vendte dernede sammen. Det var meget hyggeligt. Og så kom Jerne og Everne i busserne, og så da vi kom derned, så snakkede vi hjem. Og så skulle vi noget, der hedder Whoop. I ved nok ikke, hvad det er, men det er sådan en app, der hedder Whoop. Og det, så er det sådan en, hvor man skal gå til post, til forskellige poster, som er på telefonen. Det er kun på telefonen, man kan se, hvor posten er, og så kommer man derhen, så dukker der et spørgsmål op på telefonen, man skal svare på, for man kan komme videre til næste post. Og det synes jeg er meget sjovt, fordi det er en god måde sådan at bevæge sig på. Og det går vi så, så kom vi sådan hele vejen rundt på Stigø. Meget sjovt. Derefter, så blev vi skidt af og sådan noget. Og så havde de jævlig givet bogen, hvor man så kunne jæve, hvor når jeg var sin egen pandekage. Det var også meget sjovt. Så jævlig vores egen pandekage og spiste den bagefter. Og derefter, så skete der faktisk ikke ret meget andet, end vi bare sad, sappede af, snakkede. Sådan noget. Helt ærligt, der ikke skete så meget andet der. Så i bussen der ved tåndtiden, så begyndte de at snakke om at skulle hjem af med bus. Og så kørte vi så tilbage på skolen, tånd 30. Og det overraskede mig lidt, at vi endda 30 skulle tilbage, og vi havde ikke gjort ret meget på turen. Men fair nok, og vi havde ikke kendt spist for os, så jeg var sådan helt forvirret og ja, lidt ud af den. Men de gik, og så kom tilbage til skolen, og så var der ikke andet. Så skal jeg væk igen, indtil vi skulle hjem. Så fredag, så altså, jeg var i Netto i dag, fordi det var normalt for mig. Normal praktik. Men de andre, de skulle faktisk have yoga. Dog var der morgenmad om morgenen, hvor de fik bønnebrød og sådan nogle bønner med højæg og bacon i. Jeg fik jo, heldigvis sjovt at få sådan en bønne med på turen op til Netto, for man skal gå op til Netto. Hvilken jeg faktisk var meget glad for, fordi jeg blev helt skød for, at jeg ikke nåede at spise morgenmad med de andre, fordi jeg skulle gå. Men jeg var i Netto, og de andre, de havde så yoga, hvilken jeg faktisk var helt glad for at ikke at skulle være med til, fordi yoga er lidt handkiden. Så da jeg kom tilbage fra Netto, så var der bare normal sådan unge liv, som vi kender det. Sådan findes med hendes gården, når vi sidder i kantinen. Og så kunne man købe toast og sodavand som en pie. Og så senere, eller sidst på dagen, så var der så findes Kahoot og findes. Og så til sidst, så skulle vi bare hjem. Så sagde hende idrætsugen, og det har været en hård uge, fordi min ben er sindssygt øm. Og det har været hårdt, som sagt. Men det har også været hyggeligt, så når der er nogle af tingene, hvor jeg tænkte, at det gad jeg ikke. Men der er også nogle af tingene, hvor jeg tænkte, at det var faktisk meget sjovt. Også sådan fællesskab og hyggen. Og så det med, at vi var sammen med anden kasse, som vi var fære, men bare også søn. Det går det igen mere hyggeligt. Det var meget en hyggelig uge, men også en hård uge om ben. At vi kan være trætte og ømme hele ugen, og jeg har været sindssygt træt, og også være træt om morgenen, fordi jeg åbenbart ikke sådan har fået nok søvn om natten. Selvom det ved jeg ikke, hvorfor jeg tror, jeg begyndte at vågne meget om natten igen. Det har jeg en vane med, tror jeg. Og så ligger jeg tænker de idéerne. Det var en god uge, og jeg har synes, at det var sjovt at være sammen med mine venner og sådan noget. Så det var hårdt. Men det var så den her video, hvor jeg snakkede om idrætsugen. Jeg håber på, at I synes, at det lyder spændende og sjovt. Og så hvis du kan give videoen og kigge sådan nogle videoer her, hvor jeg snakker om, hvad jeg for eksempel jæver, så smider videoen i like. Dog er jeg jo snart færdig på CSV, så det er desværre snart de sidste par ture, jeg skal er til sammen med dem. Der er også heldigvis på tur på tirsdag, hvor det vi skal til Minikon. Men så på, det bliver så den sidste tur med kast. Desværre. Det er helt trist at tænke på. Og der kun er jeg en uge tilbage, før jeg er færdig. Nu skal jeg ikke tænke på det, fordi jeg er ked af det. No. Men jeg håber på, at I kunne give videoen. Og jeg håber på, at I også vil gå ned og abonnere til min kanal. Det er mig og gøre mig rigtig glad. Det vil gøre mig rigtig glad. Og det vil gøre sådan nogle nemmere videoer og se til mine første. Hvis I kan gå op i det.
Og det er gratis, og man kan endelig få et skud, hvis man ikke lige min videoer af Iva. Og så må I have det rigtig godt til næste gang, vi ses. Og så håber jeg på, at I har det godt. I passer på natten, I sidder skruer pænt og snakker pænt. Og så håber jeg på, at I får en rigtig god weekend. Jeg skal ud og gå i morgen faktisk. Ja, med min ømme ben. Jeg ved ikke, om jeg filmer det, ligesom jeg har gået ved mine andre gåtur. Jeg har gået... Altså det er et fitness, eller det er et gåtur, vi har tændmændene os til. Som vi skal med nogle andre fremmede. Men jeg ved ikke, om jeg filmer til det igen. Det er en på, hvor meget en tur der er. Men jeg kan godt til, at min video kommer med for så bare, hvis der var noget i den. Så den video kommer nok op på mandag, hvis der er noget at optage. Det kan jeg glæde jer til. Og ellers, så ses vi til en ny video. Mange tusind tak for jeres støtte og kærlighed og kommentarer osv. Jeg læser alle kommentarer og svarer på alle kommentarer. Og jeg er meget glemmelig for alle jer, der skriver søde kommentarer. Så tusind tak. Og ellers, så ses vi på en ny video. Som tak. Hej hej. God dag, vi ses. Ha' det godt. Hej hej.